strzelano i to jest dla nas bardzo niewygodna. The young stags. The plan is already finished for the young stags, so it is very uncomfortable situation if the young stags will be shot today. So please, substantial stags. Der er ingen tvivl om, der er en hjort på den, jo. Det er du. Godt for du, yes. Var det? Ja, det er jo ikke. No, no. Signal 400, please. De skal helst komme sådan der, så er de til at ramme. Tillykke med den. Tak. Ja, klar og sky. Tillykke med den, Ole. Tak. Det var flot skud. Ja. Det var godt nok. Det gik en minut også. Jo, så kom den først. Så lidt af, så kom den anden. Det kunne de ikke holde til. Nej. Så er de blevet træt. Jeg skal ikke tage med sky nu. Der kom straks der. Kom de her. Giv en hjem med. Det er du nødt til dig. Hvad? Du skal give en hjem med. Ja, det. Jeg fandme er der. Hvor blev den? Jeg er enig om, det er godt, når jeg venter til vi kommer derud. Du har ret, det er mere sport i. En godt skud. Er du klar? Tillykke med, Peter. Jo, tak. Hvor mange skød du den post her? 4. Det var ikke så ringe. Nej, det var helt godt. Ja. Tillykke med.
fanden er den stor, den er. Ja, det er vildt. Men du så nok lige med det samme. Ja, det gjorde jeg. Og så skulle jeg lige have den her inden, jeg skulle til at flytte pælen. En kejler. Se den kejler. Hvor sævlen der. Hvad? Det tror jeg er den største, jeg nogensinde har skudt. Ja, for vanvittigt. Hva? Ja, ikke fordi jeg tror, de er så lange tænder, men alligevel. Tillykke med den. Tak. Den er sat, og det er med tung, den der. Ja. Det er det, man kalder en ordentlig svin. Hvor sidder det fuldt der? Det ved jeg ikke, det er ligegyldigt. Gratulatie. Danke. Danke. Großer Keiler. Ja, Super. Super. Gut. Ja. Guter Schuss. Ja. En Kopf. Super. Ja. Den gør jeg. Godt, Tony. Ja. Tak skal du have. Byś przerypał. Ja powiedziałem, że sztuka mięsa. No nie ma, widziałem przerypał. Żeby mnóstwo. No byśmy przerypali, byś było bach razem pchali. A dobrze powiedziałem, sztuka mięsa, tylko widziałeś w Polsce. Nie mówiłeś jak krojone. Berger. Bare skyde der, ikke? Hvad er kontrolver hen? Der kommer nogle marker. Der kommer tag der. Der kommer næsten ikke. Du er fandme godt skjødt, det der, Anders, der. Bare et par mænd, det. Her er længere foran. Du skal lige have en skøj i til den der uge. Eller nu være i skov igen. Kom der. Det er bare godt, det var hurtigt, han skal bare være. Lige med autobag, ja. Det er Niels, der starter med. Så skal vi have fat i her. Den kunne være om den. Skal jeg skyde, ja? Den er flot. Den er rigtig flot, Sonny. Kurva! Puśćgo. Kurwa! No ja. Który to z kolegów? Tillykke, Tony. No. Gratuluję. Ale kwiam po nim ten matek. Nie, to na pewno nie pierwszy. Nie pierwszy. Nie pierwszy. No, pierwszy jak. Tak for det. Zapomniałem. Det siger fejl her, det går. Hvorfor rammer de med under? Er det ondt? Hvad? Hvem er det, der gør det? Det er en ondt uge. Ja, prøv hvis det går.
Se hvis det kommer op. Prøv. Prøv. Igen. Kom nu. Skyg igen for fanden. Gå lige bagved. Nu skal jeg lige finde mig ude og lidt på at sige. Åh, for fanden, hva'? Galera, que aqui pra perder aí, botou tudo bem, não é uma série, det er så mand. Det er vildt jo, det fik han. Hvor satan. Så det kan du se, det er jo Schweiz, du. Ja, Det er prøver som, at få en anskyldning på den der, det kan jeg mit godt eget. se. Det er bare ned i mand, der er mamma. Ja, der er mange. Ja, der er sgu ikke den samme list mere end det. Ja, det er fandme en sol. Hvem den er gris med? Ja, den er gris med, den. Det var godt fedt, skød den. Den har lugtet også. Slå dig en hånd. Sat mig små dem der. Jeg holdt den her. Og det Er nogen, der er selv vildt, den er så. Rig, hovedsageligt. Hende også er hvem begynder over. Det er egentlig kommer over hende mere godt, siger du. Så nok. Var der mange gris, kom du? Derom, alt i alt. Ja. Kom kun Drejer vi i hvert fald. Kom kun ned med mig. Ja, der kom i hvert fald 30 op i 8. Alle forskellige ting. Det er kun der kan blive skyld på. Ej, det skal Claus lige nu. Så det. Det den der retning. Det vil du ikke have noget med. Nej, det var lige godt. Det var virkelig noget, at gå op til at lave. Det skulle være Ja. Men det var ikke to på hovedet. Kom lige ud. Hvad koster en riffel? Den kan du få for... Ja, hvad vil du give? Nej, fanden, den skal bare have, når du kommer over og lege her. Du skal være klar, den kommer lige om lidt. Bare lige hen over snøvåren, Anders. Der er han. Hvor er han? Nu? Nej. Og nu Arne, han skal gøre den.